Det, man klager over i dag, det er, at der ikke er en forbedring, eller at der er en manglende offentlig eller demokratisk indflydelse fra borgernes side. Men ja, man har jo ikke brugt de muligheder for at inddrage borgerne alligevel i selve kommunen. Fordi nogle af vores anbefalinger var jo netop, at man kunne danne råd i de gamle kommunebyer. Ole Dorf, Martha Læbansen, hun peger på, at I jo ikke har gjort det, der blev anbefalet. Der er ikke fulgt de anbefalinger. Jeg har også været inde og se artikler, hvor oppositionen de brokker sig over, at I ikke har sat de udvalg i gang, som I har fået besked på. Det har muligvis ikke været dig, men i kommunen her bagefter. Er det ikke også skørt, at man deler en kommune op, hvis man ikke har gjort det arbejde, man skulle gøre for at få det til at fungere? Skulle man ikke gøre det først? Det anbefalinger, som Strukturkommissionen kom frem til, da de afleverede betænkningen til en naalakkersuisut i sin tid, det er ikke fuldt 100% af vores landsledelse. Og vi må også indrømme, at det område, som også blev anbefalet, nemlig at oprette et lokalråd, ikke er blevet gennemført her i Qasigiannguit Kommune. Ja. Vi var meget tæt på at gøre det her for et par år siden, men økonomien gjorde, at vi må bruge pengene til andre steder, som vi mente er mere nødvendigt end at opretholde lokalrådet. Men fremadrettet, der synes jeg, at man i forbindelse med den nye lov, som muligvis er på vej til at blive vedtaget, der synes jeg, at det ord om, at der kan oprettes lokalråd, der skal man nok have skrevet, at der skal oprettes lokalråd, således at man på den måde det vil nok være meget fornuftigt. Borgerne rundt omkring i kommunen, således at man også kan imødegå den demokratiske underskud, som er blevet til efter kommunens sammenlægning. Godt. Specielt her i Qasigiannguit Kommune, ja. Tak.